gør jo alt, for det ikke går galt her. Hvad sker der? Ah, det er min privattelefon, det her, ikke? Den kan jeg ikke forny. Prøv at lukke den. Jeg hedder Pelle. Og jeg hedder Bertil. Og det her, det er Mannequin Pranken. Fedt, så det vi skal bruge, når vi skal lave den her Mannequin Prank, det er et mannequin-kostyme, også kaldet morph suit. Og så skal vi bruge en hel masse klistermærker. Og det bestemmer du så selv, hvad for nogle klistermærker vi har i skuffen. En af os skal have det her på, sådan så at folk tror, det bare er en dukke, der står. Og så skal vi lave en falsk konkurrence. Hvis folk de kan tælle, hvor mange klistermærker der er på den her mannequin-dukke, så kan de vinde. Men i virkeligheden, så var det et kæmpe chok. Bertil, vil du hoppe i kostymet? Gerne. Så skal vi bare have nogle klistermærker på. Du ligger her. Så er det bare, at man kommer i gang, Pelle. Det skal nok blive godt, det her. Hvordan undgår vi så, at pranken går galt? Jeg tænker, vi skal jo bare lave pranken flere gange, så skal det nok gå godt et par gange. Jeg tror også, det handler meget om at finde det rigtige offer. Hvad tror du, det værste, der kan ske er? Nok at offeret vil skulle se, at man sådan trækker vejret, eller man ikke står helt stille. Der er ikke nogen, der får lort i hovedet i den her prank. Tror du ikke, vi vil have nok klistermærker? Jeg synes, det er lige lovligt mange. Sådan. Helt stille. Nu skal vi ud og finde et offer til Mannequin Pranken. Jeg er godt nok alene, men lad os gå ud og finde en. Undskyld, må jeg låne dig i 2 minutter? Vi har en dukke herovre, og så hvis man tæller alle de klistermærker, der står på dukken, så kan man vinde en privat klaverlektion med Ben Fabricius Bjerre. Er det rigtigt? Ja. Det tager lang tid, eller? Nej, to minutter. Vi skal til højt. Det er måske bedst at gøre 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Åh, shit. Hvad sker der? Ah, det er min privattelefon, det her, ikke? Den kan jeg ikke forny. Shit. Noget fucking lort. Hvordan? Men hvad så? Kan jeg, får jeg penge på ny, eller hvad? Eller hvad? Prøv at lukke kameraet. Min øvn. Prank. Prank. What the fuck? What the fuck? Jeg havde ingen anelse, jeg var sådan noget. Fuck. Jeg nåede faktisk lige at blive bange. Så tænkte jeg, fuck erstatning. Jeg blev pranket. Nå, bryder I op, eller hvad? Ja, det skal vi nok. Jamen, vi ses. Hej. Det var et chok, jeg fik.